Halløj, velkommen endnu en gang til en videoblog. Det er jo i den her uge, hvor det er regatta her i Silkeborg. Det er jo en tradition, at der er sådan, det bliver holdt sådan cirka hver tredje, nogle gange hver fjerde år. Og det er jo sådan, hvor hele byen den nærmest, ja, det er en stor fest, kan man roligt sige. Der er både Tivoli, og der er alle mulige boder rundt omkring, og jamen altså, og der er noget teater og koncert, og ja, der har for eksempel været Infernal nu her i tirsdags faktisk, og det var rigtig super, super godt. Og så er det jo den her fantastiske fyrværkeri kl. 12, der bliver afholdt hver eneste dag, og i år der har det faktisk været sådan, at det har varet i 5 dage, eller er i 5 dage. I dag er det faktisk fredag, så det er i dag og i morgen også. Og så er det sådan en flot fyrværkerishow, der er kl. 12 midnat, og det er super fedt. Så jeg vil selvfølgelig gerne lige vise lidt klip derfra her i min videoblog, og selvfølgelig nogle andre fantastiske ting, fordi der er også noget med nogle både, der sejler ind med lys på om aftenen, og det ser super, super flot ud. Men i hvert fald, velkommen til videobloggen her, og jeg vil lige vise nogle klip, trods alt, her fra regattaen. Så rigtig god fornøjelse.